Hvordan skal Randers slås? Hvordan skal der hives point hjem? Ja, men det er så vanligt, når det er OB, så skal man modstå modstanderens fysik, og så skal man udnytte, at man måske er lidt bedre til at spille den rundt. Ja. Og det, man kan sige, må AGF modstå OB vel ikke deres fysik de første 25 minutter? Nej. Der var de så bare heldige at overleve, og efterhånden så fik de så spillet sig ud af det, og det er vel noget af nogenlunde samme recept, at OB skal komme med. Nu kan man så sige, at Festersen er stadigvæk ude, Rasmus Festersen er stadigvæk ude med en forstrækning. Ja. Men han spiller heller ikke mod AGF, så man ikke de spiller med Jønsson og Anders K. Jacobsen helt i front igen. Men uden Festersen, så bliver det lidt sværere at spille i de her berømte mellemrummer og alle de der finurlige spil, som OB også har stået for i de sidste par år. Ja. Midt i alle de momentane problemer, eller tilbagevendende problemer, de har haft. Så jeg synes, det er lidt spændende, om han vil bruge Nana Welbæk igen fra starten, og så Ken Nielsen, fordi der så man da et eller andet. Jeg synes, det var en positiv oplevelse, Nana Welbæk mod AGF. Ja. Han er ikke mere end 1,50 meter eller sådan noget, mindre end Usuna. Ja. Men han kommer rundt på banen, og han kan også godt slå de lange diagonaler og arbejder godt. Lille og vågen. Lille og vågen.